Men hvis vi skal være mere konkrete i forhold til det her webinar, så vil jeg her i aften fortælle om, hvordan det ved hjælp af kosttilskud, naturmedicin og livsstil er muligt at behandle stofskifteproblemer ved roden og dermed bringe det tilbage i balance. Jeg er selv kan man sige, stofskiftepatient. Jeg har lavt stofskifte, den type, der hedder Hashimoto's, og jeg vil bruge blandt andet min egen historie som eksempel, men jeg vil også inddrage eksempler fra nogle af mine klienter. Jeg har selv formået at undgå at tage stofskiftemedicin. Det er langt fra alle, der kan det, og det er ikke nødvendigvis et mål i sig selv, fordi nogle gange er det simpelthen umuligt at undgå, fordi skjoldbruskkirtlen, som jo laver vores stofskiftehormoner, er blevet så udbrændt og nedbrudt, at den simpelthen ikke kan jobbet længere. Og det jeg fortæller om her i aften, det er noget, der alt sammen kan kombineres med medicin. Dog vil der være nogle kosttilskud, noget naturmedicin, som man skal fare med lempe i forhold til medicin, men med den rigtige overvågning, så kan stort set alt kombineres. Men jeg anbefaler generelt altid, at man samarbejder med sin læge og med sin naturlæge, det vil sige sådan en som mig. Og målet med i aften er, at jeg gerne vil sætte fokus på årsagsbehandling. Jeg oplever meget, meget stor fokus på medicin i øjeblikket, især til behandling af lavt stofskifte. Helle Sydendal har skrevet en helt fantastisk bog, som handler om, hvordan en kan man sige, fejlmedicinering kan være meget ødelæggende for livskvaliteten, og det at skifte til sådan noget som en kombinationsbehandling af T4 og T3 kan gøre en kæmpe forskel. Og jeg synes, det er en meget vigtig diskussion, og det kan gøre en kæmpe forskel, at man får den rigtige medicin, og det synes jeg alle har krav på. Og medicin er ofte nødvendig. Men i langt de fleste tilfælde er medicin kun symptombehandling. Det løser ikke årsagen til stofskifteproblemet. Og der vil typisk ske en gradvis forværring af problemet over tid, og medicinen vil konstant skulle ændres både typen og dosis, fordi at stofskiftet er ude af balance. Så derfor er det her en hjertesag for mig, det er at give folk en forståelse for, hvad kan være årsag til stofskiftesygdommen. Fordi når man forstår, hvad det er, der er årsagen, så har man samtidig nøglen til at give sig selv den rigtige behandling og bringe sit stofskifte tilbage i balance. Og det her webinar, det er specielt for dig, som tager ansvar for din egen sundhed, og som er villig til at lære noget nyt om, hvordan din krop fungerer, så du kan passe bedst muligt på den. Det er rigtig godt, hvis du interesserer dig for sund kost, og gerne vil bruge både tid og penge på at bruge mad som medicin. Og det er også ofte nødvendigt at kigge lidt nærmere på sin livsstil og sine mentale mønstre og begrænsende overbevisninger. Dem har vi alle sammen nogle af. Og det her webinar, det kan give dig mulighed for at genvinde kontrollen over dit eget helbred, hvis du har mistet den. Og det er via konkrete værktøjer som kost, naturmedicin og livsstil, ting man kan implementere, og som man har fuldstændig indflydelse på i sin hverdag. Men det her webinar er ikke for dig, som forventer, at der findes nemme og hurtige løsninger. Jeg tror ikke på, at der findes et quick fix. Og jeg tror også, at de fleste vil have glæde af at ændre på kost og livsstil. Hvis man ønsker at fortsat at, kan man sige, have den kost, man har i dag, og den livsstil, så er det, jeg ligesom har at byde på, det er ikke noget, der mine bud på de her ting hænger sammen med villigheden til at ville ændre.
Men hvis man har en stofskiftesygdom, og gerne vil behandle den ved roden, altså årsagsbehandling, så har jeg ikke indtil nu set, at det er muligt, uden også at kigge på kost og livsstil. Men til gengæld, så kan man få et resultat, der er helt fantastisk, og komme tilbage til, jeg vil sige, at blive menneske igen. Jeg har prøvet lange perioder, hvor jeg næsten havde vat i hovedet, og jeg kunne ikke tænke klart, og var dødtræt og meget andet. Håret faldt af og så videre, og jeg vil komme meget nærmere ind på min egen historie. Men jeg kunne godt tænke mig lige at bruge lidt tid indledningsvis på at snakke om, hvad stofskifte overhovedet er for noget. Fordi stofskifte, det er faktisk summen af alle de kemiske processer, der sker i kroppen. Og stofskifte påvirker derfor hver en celle i vores krop. Og man kan på en eller anden måde lidt sammenligne stofskiftet med gaspedalen i en bil. Hvis stofskiftet er lavt, så kører processerne i kroppen langsomt. Og det gør også, at vi lettere fryser, at vi kommer til at ofte at lide af forstoppelse. Men det høje stofskifte derimod er, når vi træder på gaspedalen, og alting går hurtigere, hjertet slår hurtigere, der kommer hjertebanken, der udvikles varme, vi sveder mere. Så se lidt en analogi i en gaspedal i en bil, og så stofskiftet. Og vores stofskifte, det styres af nogle hormoner, som produceres af en kirtel, der sidder i halsen. Den hedder skjoldbruskkirtlen. Den har lidt form af en sommerfugl, og den sidder lidt under adamsæblet. Den producerer nogle hormoner, der hedder T4 og T3. Og T4 er det hormon, der produceres mest af selve skjoldbruskkirtlen. Der produceres cirka outputtet fra skjoldbruskkirtlen er cirka 93% T4 og 7% T3. Men det er faktisk T3, som er det aktive stofskiftehormon, og det er det, vi skal have i de rette mængder for at føle os godt tilpas. Og T4 bliver omdannet til T3 hovedsageligt i leveren og i tarmen. Så hvis vi ikke har en velfungerende lever og en velfungerende tarm, så får vi simpelthen ikke dannet nok af det stofskiftehormon, der hedder T3. Og når man taler om, at der er noget galt med stofskiftet, så er det altså T4 og T3, specielt T3, som ikke findes i de korrekte mængder i vores celler. Og hvis der er ubalance i vores stofskiftehormoner, så påvirker det simpelthen vores generelle helbred, vores forplantningsevne, vores kalorieforbrænding, vores energiomsætning, vores hjernefunktion, hvor hurtigt vi bliver gamle, vores hjertekredsløb, faktisk alt. Og man kan så også sige, at det er farligt at have et sygt stofskifte. Ja, det er det jo i højeste grad. Fordi hvis man har et ubehandlet lavt eller højt stofskifte, så fungerer kroppen bare ikke normalt. Og det kan i sidste ende medføre, at vi bliver alvorligt syge. Og der er faktisk rigtig, rigtig mange, der går rundt med et ubehandlet lavt stofskifte, især fordi symptomerne let forveksles med det, at vi bliver ældre, at vi er i dårlig form, deprimerede, at vi er i overgangsalder, at vi er dovne. Og fordi at det er så nemt at forveksle symptomerne, så er det mange, der først kommer sent i gang med behandlingen. Fordi først når symptomerne er så voldsomme, at man i virkeligheden finder ud af, at det er stofskiftet. Jeg hørte et foredrag i dag via nettet, og der mener man, at cirka en tredjedel af depressive kvinder har et stofskifteproblem, og det er det, der i virkeligheden er årsagen til deres depression. Så der er rigtig, rigtig god grund til at gøre noget ved stofskiftet. Hvordan ved man så overhovedet, om stofskiftet er ude af balance, om det er sygt? Jamen altså, der er nogle typiske symptomer for et lavt stofskifte, og det er træthed, at man tager på i vægt, selvom man spiser, som man plejer. Man ikke kan koncentrere sig og huske, man let bliver stresset, man er lidt i dårlig humør og depressiv, man fryser let, håret bliver tyndere, man taber dermed håret, øjenbrynene bliver kortere, muskler og led
er ofte ømme. Menstruationen ændrer sig ofte til at blive meget kraftigere. Nogen får ligesom et opsvulmet ansigt, og der kommer dobbelthage. Hedeture er meget almindeligt, derfor bliver stofskifteproblemer også tit forvekslet med overgangsalderen. Puls og blodtryk er lavt, kolesteroltallet stiger, øjenlågene bliver tunge, og ofte kan det være årsagen til gentagne aborter. Så det er jo sådan det lave. Hvis vi så kigger på det høje, så kan man sige, så er det jo der, hvor der bliver trådt på gaspedalen, og alting går lidt hurtigere. Man er stadigvæk meget træt. Man har mere tendens til at tabe sig, end til at tage på. Der er en indre uro, det hele sidrer, og man kan have svært ved at falde i søvn, og meget let til at blive vækket. Der er meget irritabilitet og nervøsitet. Varme bliver udviklet, fordi processerne kører hurtigt i kroppen. Håret bliver skørt, knækker lettere, musklerne bliver svage. Menstruationen ændrer sig også her, og ofte til kraftigere, men det kan også være, at det går den anden vej. Halsen kan være opsvulmet på grund af en stroma, det vil sige en hævelse af skjoldbruskkirtlen. Hænder og fingre sidrer, ryster. Pulsen, blodtrykket bliver højt. Hjertebanken, appetitten stiger, og her kommer der også hedeture. Og problemet med stofskiftet er, at man faktisk kan hoppe fra det lave til det høje, tilbage til det lave. Hvis man lider af Hashimoto's, ligesom jeg gør, så kan jeg have, den ene dag kan jeg have symptomer på lavt stofskifte, og den næste dag på høj. Og selvom man har lavt stofskifte, behøver man ikke at være overvægtig. Jeg er for eksempel ikke på nogen måde overvægtig, snarere det modsatte. Og ligesom hvis man har det højt stofskifte, behøver man heller ikke at være bønnetynd. Og der er faktisk også mange læger, der ikke er opmærksom på, at stofskiftet kan ændre karakter, hvor det hopper fra det ene til det andet. Så begynder vi at snakke årsag, og det synes jeg er, hvis der er en ting, jeg gerne vil have, I skal huske fra i aften, så er det det der med, hvad er årsagen? Forstå, hvad årsagen er til jeres stofskifteproblem. Og den hyppigste årsag til stofskiftesygdomme er autoimmunitet, og det er omkring 90%. Og autoimmunitet, det er, når immunforsvaret begår mytteri, fordi det ikke kan kende forskel på kroppens fjender, det vil sige sådan noget som bakterier, og kroppens eget væv. Og det betyder så, at immunforsvaret begynder at angribe kroppens eget væv, og dermed nedbryder, i det her tilfælde, stofskiftet. Der findes mange andre autoimmune sygdomme, blandt andet ledegigt, der er det bare ledene, som immunforsvaret angriber. Og så længe immunforsvaret forbliver ude af balance, vil det konstant nedbryde kroppens eget væv. Og hvis der er en konstant nedbrydning af skjoldbruskkirtlen, så vil stofskiftet konstant blive ringere og ringere, og til sidst vil det slet ikke være i stand til at producere noget som helst. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt at forstå, at når autoimmunitet er selve årsagen til det lave stofskifte, som det er i 90% af tilfældene, så vil medicin derfor kun være symptombehandling, ikke årsagsbehandling. Og Hashimoto, det er lavt stofskifte, som skyldes autoimmunitet, og Graves er højt stofskifte, som skyldes autoimmunitet. Og fordi at autoimmunitet er årsagen til 90% af alle stofskiftesygdomme, så er det det, jeg har lagt hovedfokus på i det her webinar. Og der er faktisk i øjeblikket en epidemi på verdensplan, specielt i udviklede lande, i autoimmune sygdomme, og det gælder dermed også Hashimoto og Graves. Og det er sket over de sidste 40-50 år. Og autoimmune sygdom er nu den tredje hyppigste dødsårsag efter kræft og hjertesygdomme. Og hypotesen er, at den her epidemi er kommet, fordi vi ikke er i stand til at tilpasse os det hurtigt skiftende miljø, hvor vi bliver eksponeret massivt for giftige stoffer i vores drikkevand, i vores fødevarer, i luften osv. Men der er andre årsager til problemer med stofskiftet. Stress har jeg fremhævet med rødt her, og det er fordi jeg endnu ikke er kommet i kontakt med mennesker med stofskifteproblemer, som ikke også har haft store stress
påvirkninger. Og jeg kan også skrive under på, at det samme er tilfældet for mig. Og stress er ofte, foruden at stress i sig selv sænker stofskiftet, så er det også ofte det, der er dråben, der får bæret til at flyde over, og dermed trigger starten på den autoimmune sygdom. Det er ikke altid sådan, at stress fører til autoimmun sygdom. Stress kan godt i sig selv nedsætte stofskiftet, og når stressen så forsvinder, så kommer stofskiftet tilbage på sporet igen. Men stress kan ofte være det, der får tændt kontakten for det autoimmune respons. Så kan vi også mangle næringsstoffer. Det er sådan, at for at stofskiftet kan fungere optimalt, så er det brug for en række essentielle næringsstoffer. Blandt andet så er tyrosin og jod de primære byggesten. Men stofskiftet har også brug for selen, B-vitaminer, zink blandt andet. Så er der dårlig regulering af blodsukker. Ja, det er faktisk roden til rigtig meget ondt. Hvis man ikke har en god regulering af blodsukkeret, så kommer der, kan man sige, en stress inde fra kroppen, fordi den hele tiden skal prøve at regulere blodsukkeret. Det er god grund for inflammation. Det svækker immunforsvaret, og hvis der er noget, vi ikke har brug for, så er det at svække immunforsvaret. Vi har brug for, at immunforsvaret skal komme tilbage i balance. Og en dårlig blodsukkerregulering vil i sig selv også nedsætte stofskiftet. Så er der mave-tarmfunktionen. Sindssygt vigtigt. Altså man kan sige, at vores fordøjelse, det er jo der, vi tager næring ind i kroppen, og vi udskiller affaldsstoffer. Så det er fuldstændig centralt, at man har en god mave-tarmfunktion for ens generelle helbred, og også for stofskiftet. Mavesyren er jo det, der fordøjer proteiner i vores mavesæk, og hvis ikke vi får brudt vores proteiner ned, så ender vi med at have en masse affaldsstoffer, der ligger og svømmer rundt i vores krop. Hvis ikke vi har en ordentlig mavesyre, så de patogene bakterier, som ikke kan undgå at komme ind med vores mad, de bliver ikke dræbt, og så får vi befolket vores tarm med giftige bakterier. Og en balanceret tarmflora er helt afgørende for et velfungerende stofskifte. Vi har allerede snakket om det her med T4, som er det ikke aktive stofskiftehormon. Det skal omsættes til T3, som er det aktive, og 20% af den omsætning sker typisk i tarmen, af tarmfloren. Så en god mave-tarmfunktion er helt essentiel. Ligesådan har vi snakket om, at leveren også er med til at omsætte T4 til T3. Så hvis ikke vi har en god leverfunktion, så kan vi ikke gøre det tilstrækkeligt meget, og så kommer vi til at mangle T3, og det går ud over helbredet og velværet. Leveren producerer desuden en lang række andre vigtige stoffer. Så er der infektioner. Bakterielle og virale infektioner kan påvirke både vores tarmflora og vores immunforsvar, og det kan også være triggeren til, at der opstår en autoimmun sygdom. Så er der en masse omkring østrogen og hormonelle ubalancer, som knytter sig til østrogen. Østrogen i sig selv hæmmer nemlig stofskiftet, mens vores andet kønshormon, progesteron, stimulerer stofskiftet. Og i overgangsalderen, der man kan sige, æggestokkene holder jo op med at producere østrogen, så det falder. Men der sker et hurtigere fald typisk i overgangsalderen af progesteron end af østrogen, så vi ender med at have et østrogenoverskud. Så overgangsalderen vil typisk i sig selv nedsætte stofskiftet. Så er der p-piller og hormonbehandling, nedsætter også stofskiftet. Og så er der alle de østrogener, vi får fra vores omgivelser, som også laver ballade. Så er der hele, kan man sige, området omkring eksponering til giftstoffer. Der findes utrolig mange hormonforstyrrende stoffer i vores omgivelser, som kan skade stofskiftet. Og som et eksempel kan jeg nævne fluor og aluminium. Fluor blev i gamle dage brugt til at behandle patienter med forhøjet stofskifte, fordi en kraftig fluorbehandling nedsætter simpelthen stofskiftet. Og lige sådan kan tungmetaller, især kviksølv, være nedsættende på stofskiftet og være igen det, der trigger det autoimmune respons til at opstå.
Bestråling. Jamen bestråling nedbryder skoldbruskkirtlen. Det kan være fra røntgen, det kan være, der findes mange teorier omkring Tjernobyl, at atomkatastrofen har været medvirkende årsag til, at der ses et stigende antal stofskifteproblemer i området, hvor den her sky blæste hen. Medicin kan hæmme stofskiftet, specielt lithiumpræparater, som bruges til maniodepressive, og østrogen har vi allerede været inde på. Østrogenholdig medicin sænker stofskiftet. Så er der knuder og tumorer i skjoldbruskkirtlen. Det kan være årsagen. Så er der, hvis vi kigger på hjernen, hypotalamus og hypofysen, er de kirtler i hjernen, der styrer overordnet set stofskiftet, og hvis man har en eller anden form for sygdom, der knytter sig til de kirtler, så vil det have indflydelse på stofskiftet og på hele kroppen. Og der sker også det, at stress går ind og påvirker funktionen af de her kirtler, så stress påvirker stofskiftet af utrolig mange fronter. Så er det det, jeg kalder de metafysiske overvejelser. Jamen skjoldbruskkirtlen, det kaldes handlingskirtel, og er desuden der, hvor halschakraet findes. Der findes ifølge den ayurvediske, indiske, gamle lægekunst 6 eller 7 energicentre i kroppen, hvor halschakraet er det ene, og i halsen sidder skjoldbruskkirtlen jo. Og det handler om vores evne til at kommunikere og handle, og specielt at kommunikere og handle ud fra egne behov. Og jeg tror meget på, og det er der efterhånden også bevis for, at der er en meget, meget tæt link mellem body og mind, at det, der sker i hovedet, vores tankegang, vores tankemønstre, vores begrænsninger og bevisninger, har indflydelse på vores kropsfunktioner, og ligesådan vil kropsfunktionerne have indflydelse på vores tankegang. Så hvis man har nogle kedelige, ikke støttende mønstre med sig, så kan det godt betale sig at gå ind og kigge på dem, for også at forbedre stofskiftet. Jeg kommer ind på det lidt senere, men jeg har blandt andet været i et forløb hos en psykolog, for at kigge på mine egne kan man sige, begrænsende overbevisninger, og for at hjælpe mit eget stofskifte, og det har haft en rigtig fin effekt, og jeg har fået det bedre på alle fronter. Hvordan bliver man diagnosticeret? Jamen der er nogle symptomer, som man selvfølgelig mærker selv, og dem har vi allerede været inde på. Træthed, ledsmerter, foggy brain, altså det der med, at man ikke kan tænke. Jeg siger, at man har vat i hovedet, vat i hjernen. Det mærker jeg selv rigtig meget, når jeg kommer ud af balance. Så er der noget, der hedder basal metabolic rate. Det er ens morgentemperatur. Den kan man selv måle. Hvis den er under 36,5 grader, så er det ikke i sig selv nok til at sige, at man har lavt stofskifte, men det er en kraftig indikation på det. Så er der synlige fysiske forandringer, altså man kan se på sin skjoldbruskkirtel, man kan se, om den er hævet. Så kan man få taget blodprøver, og så er der ultralyd, hvor man kan se, om der er knuder, nodules og deslige i kirtlen. Blodprøverne, det kan man snakke rigtig lang tid om. De sådan typiske, når man får målt, det er TSH, frit til 4 og frit til 3. Det er ikke altid de frie til 4, frie til 3, der bliver målt automatisk alene. Det kan også være totalt til 4, totalt til 3, men jeg anbefaler, at man får målt frit til 4 og frit til 3. Fordi det er den mængde hormon, der er tilgængelig for cellerne. Der er nogle referenceområder og nogle funktionsområder. Referenceområderne, som man også kalder normalområderne, har jeg beskrevet her. Og for TSH hedder den normalt 0,3 til 4,5. Det kan godt svinge lidt afhængig af, hvor man får resultaterne fra, hvad man angiver som reference eller normalområdet. Men det funktionsområde, som er fra 1,5 til 2, det er typisk det område, hvor man faktisk har det godt. Og der er rigtig mange, som går til lægen og får at vide, at deres TSH er normal. Den ligger måske på 3,5. Men i virkeligheden er det uden for funktionsområdet. Så en TSH på 3,5 vil typisk være et rigtig kraftigt tegn på, at man har lavt stofskiftet. Jo højere TSH er,
jo kraftigere tegn på, at det er lavt stofskifte, og jo lavere TSH, så er det højt stofskifte. Så er der igen for de frit til 4, frit til 3, så er der også et referenceområde og et funktionsområde, og det er vigtigt at lægge mærke til, om ens værdier ligger inden for det ene eller det andet område. Meget vigtigt ved blodprøverne er også at få målt antistofferne. Og der er 3 typer antistoffer, man typisk får målt. Den ene hedder anti-TPO, som typisk måles, hvis man har mistanke om Hashimoto's. Værdien kan også af anti-TPO kan også være forhøjet i tilfælde af Graves. Det vil sige det høje stofskifte. TRAB måler man typisk ved mistanke om højt stofskifte, men det kan også være forhøjet i tilfælde af Hashimoto's. Og så er der den, der hedder anti-TG, som ikke anvendes alene, men som bruges til at styrke diagnosen, hvis man har en mistanke om, at man har forhøjet stofskifte. De her antistoffer, hvis man har dem, så er det et tegn på, at man har en autoimmun sygdom. Og det er det, vi har været inde på tidligere, så er det den, der skal adresseres. Så man kan sige, at tankegangen i min verden er, at det første skridt, det er at finde ud af, om du danner antistoffer. Og det er at få målt en af de her 3 typer. For hvis du danner en eller flere af de her antistoffer, så er hovedårsagen til din stofskiftesygdom autoimmunitet, og du skal derfor behandle dit immunforsvar. Og det er uanset om man har forhøjet eller for lavt stofskifte. Det vil sige, behandlingsprotokollen for forhøjet og for lavt stofskifte er i bund og grund den samme, nemlig at behandle og balancere immunforsvaret. Medicin kan være rigtig livsvigtigt i begge tilfælde, men med mindre at man adresserer immunforsvaret, så bliver stofskiftet helt automatisk mere og mere sygt hen over tiden, fordi immunforsvaret nedbryder stofskiftet, og dermed vil behovet for medicin være stigende. Der findes tilfælde, hvor mennesker har autoimmun sygdom, uden at de tester positivt for de her antistoffer. Og det er fordi, at der findes mange antistoffer mod stofskiftet, og man måler kun de her 3. Og hvis ikke man lige har de 3, så kan man altså godt have nogle andre antistoffer, som man simpelthen bare ikke måler. Så hvis man har symptomer på autoimmunitet, så kan man godt behandle det, selvom man ikke ser, at der er nogle antistoffer. Hvis det er sådan, at man ikke har antistoffer, så kan man sige, så går det på, at man gennemgår ens sygehistorie og symptomer og testresultater, og kan man sige, gransker hele situationen, analyserer den og prøver at finde ud af, hvad er det, der så kan være årsag, hvis ikke det er autoimmunitet. Det handler rigtig tit om stress, det handler rigtig tit om mangel på næringsstoffer, medicin, forgiftning, infektion osv. Men det vil bero på en nærmere analyse og finde ud af, hvad årsagen er, hvis det ikke er autoimmunitet. Så vil jeg lige kort berøre, hvordan man bliver diagnosticeret hos lægen, og hvad lægen har af muligheder. Og først og fremmest skelner lægen jo mellem højt og lavt stofskifte, og den vurdering baseres hovedsageligt på fysiske undersøgelser, symptomer og så værdien af TSH. Og ofte måler lægen ikke andet end TSH, i hvert fald i første omgang, og først når den er rigtig meget ude af, hvis den er uden for referenceområdet, normalområdet, så begynder lægen typisk at overveje at måle de andre tal til 4 til 3 og antistofferne. Men det er langt fra altid, at lægen måler antistofferne, og det er der en rigtig god grund til, synes jeg. Og det er fordi, at uanset om antistofferne er der eller ej, så ændrer det ikke lægens behandlingsmuligheder. Lægen kan ikke adressere autoimmunitet, og det man kan sige, der findes systemiske autoimmune sygdomme, som f.eks. lupus, hvor at man lægeligt behandler med medicin, der undertrykker immunforsvaret, sådan noget som prednisol. Det bruger man bare meget sjældent i forhold til stofskifteproblemer, fordi at bivirkningerne er så enormt store. Så lægen kan simpelthen ikke behandle autoimmunitet.
Hvad tilbyder lægen? Jamen, lægen tilbyder i forhold til lavt stofskifte medicinsk behandling, typisk med T4 i form af Eltroxin eller Euthyrox. Det er den, kan man sige, standardbehandlingen. Og det er for eksempel her, hvor Helle Sydendal har været meget inde over at sige, men der er rigtig mange, der ikke får det godt af den her behandling, og det er jo fordi, at der skal ske den her omsætning af T4 til det aktive stofskiftehormon, der hedder T3, og det er ikke alle, der kan lave den der omsætning, som sker i leveren og i tarmen, så derfor er det ofte nødvendigt at tilføre T3 i form af medicin, og det kan gøres ved en såkaldt kombinationsbehandling, hvor man også får liotyonin, som er T3, eller man kan få tyroid, som er tørrede griseskjoldbruskkirtler. Så det kan man sige, det er lægens behandling af lavt stofskifte. Højt stofskifte, der behandler man også med medicin, som kan man sige, nedsætter outputtet og dannelsen af stofskiftehormonerne, men man kan også behandle med radioaktiv jod, eller man kan lave et operativt indgreb, hvor man fjerner noget af skjoldbruskkirtlen. Lægens udfordringer. Jamen, der er ingen årsagsbehandling, når vi snakker autoimmun sygdomme som Hashimoto og Graves. Der findes ingen brugbar behandling af autoimmun sygdom inden for det traditionelle sundhedssystem. Og der bliver ikke tilbudt nogen hjælp til at forbedre omsætningen af T4 til T3, som jo sker i leveren og tarmen. Og lægen undersøger heller ikke, om man mangler nogle af de essentielle næringsstoffer, for at stofskiftet kan fungere optimalt. Hvis vi så ser på naturlæger, hvad gør så nogen som mig? Jamen altså, jeg kigger aller først på antistofferne. Har man antistoffer, eller har man ikke antistoffer? Hvis man har antistoffer, så har vi en autoimmun sygdom, hvor der er en ubalance i immunforsvaret, og det er så årsagen, som skal adresseres. Hvis man ikke har antistoffer, så er der ikke nødvendigvis kun én primær årsag til, at stofskiftet er lavt eller højt, men det kan være en kombination af mange. Stress er dog næsten altid en væsentlig del af det. Det naturlægen og det jeg kan tilbyde, det er en tidlig behandling. Fordi det første skridt er, at man sikrer, at man får tilført alle de essentielle næringsstoffer, sådan at det stofskifte kan fungere optimalt, og stresshåndtering er ligeledes meget centralt. Og så er det her med årsagsbehandling. Det er faktisk 90%, langt den overvejende del af mennesker med stofskifteproblemer har en autoimmun sygdom, og det er der, hvor vi kan tilbyde behandling af årsagen, det vil sige at bringe immunforsvaret tilbage til balance. Og det gør man ved hjælp af kost, urter og livsstil. Og så er der altid spørgsmål om, kan man nu have tillid til alle de her naturlige behandlinger? Fordi det er der en sund skepsis overfor, og det synes jeg er fint. Der findes masser af dokumentation for behandlingernes virkning, både evidens- og erfaringsbaseret. Der er ikke et råd eller et produkt, der kan løse problemet som sådan. Det handler om at få en seriøs behandlingsplan og følge den. For man kan ikke bare bruge løsrevne råd. Det kan gøre meget ondt værre. Og nogle kosttilskud kan decideret være skadelige. Jod er et meget godt eksempel. Jod er stofskiftehormonerne er lavet af tyrosin og jod, så jod er en afgørende byggesten i dannelsen af stofskiftehormoner. Men hvis man har for lidt jod, så er det et problem. Men hvis man har for meget jod, er det også et problem. Så før man begynder at tage tilskud af jod, så er det en rigtig god idé at måle, om man har for lidt eller for meget eller tilpas jod tilgængelig for stofskiftet. Og hvis man tager tilskud af jod, så er det vigtigt samtidig at tage tilskud af selen og C-vitamin. En anden udfordring, sådan en som jeg har, det er, at det kræver ofte kost- og livsstilsomlægninger at få behandlet et autoimmun stofskifte problem.
Og det er jo ikke altid bare lige at lave om på sin kost eller sin livsstil. Men Rom bliver ikke bygget på en dag, og man kan jo starte i det små. Men det er stadigvæk en udfordring. Så er der også, kan man sige, prisen. Det koster at behandle et sygt stofskifte ved hjælp af kosttilskud, urter og livsstil. Og det, man kan sige, medicin, det får man tilskud til, det gør man altså ikke til kosttilskud, så derfor koster det penge. Og det er jo, kan man sige, et eller andet sted ikke retfærdigt, men sådan er det. Og så har jeg også skrevet manglende ansvar for eget liv. Jeg oplever klienter, der finder det grænseoverskridende at gøre noget andet, end kun at følge anvisninger fra det traditionelle system. De synes, det er for tungt et ansvar. Og det kan jeg sådan set sagtens følge tankegangen i, men omvendt, hvis man konstant får det værre og værre, så bliver man også lidt nødt til at tage sagen i egen hånd, og hvis man samarbejder med nogle professionelle mennesker omkring det, så vil jeg sige, så er risikoen meget, meget lille. Hvad er fordelen ved at anvende naturlige behandlinger? Jamen det er, at man kan lave årsagsbehandling og ikke symptombehandling. Når vi snakker om autoimmun sygdom, så kan man bringe den i dvale, og man kan fjerne og reducere symptomer. Der er generelt, jeg har ikke mødt nogen bivirkninger endnu, og man kan genvinde kontrollen over sit eget helbred. Og det er rigtig dejligt, skulle jeg helst at sige. Jeg synes meget, det er et både og fordi den optimale løsning opnås ofte, når læger og naturlæger samarbejder om at hjælpe klienten. Og jo tidligere man behandler et sygt stofskifte, jo større er sandsynligheden for, at patienten får balance i sit stofskifte igen, og helt kan undgå medicin. Jo senere man behandler, jo større er behovet for både medicin og naturlig behandling. Det er lidt logisk, ikke? Og så vil jeg godt fortælle lidt om autoimmun sygdom, fordi det er jo tilfældet for 90% af os, at det er det, der er problemet. Og det autoimmun sygdom opstår, når kroppens immunforsvar angriber og nedbryder vores eget væv. Og immunforsvarets normale funktion er jo at beskytte os mod, hvad der kommer af sygdomsfremkaldende stoffer. Det kan være bakterier, det kan være virer, det kan være cancer, det kan være giftstoffer af den ene eller den anden slags. Men det er, når der sker en fejlprogrammering, når immunforsvaret begynder at begå mytteri mod vores eget krop, at det går galt. Og ved Hashimoto's, som jeg for eksempel har, der angriber immunforsvaret skjoldbruskkirtlen og nedbryder den. Og derfor så kan man sige, for hver dag der går, hvor man har en masse antistoffer, der svømmer rundt i kroppen, så nedbryder de jo lige så stille mere og mere skjoldbruskkirtlen. Og så er det jo klart, at til sidst så kan skjoldbruskkirtlen ikke mere. Og hvis man er på medicin, jamen så fordi at ens egen skjoldbruskkirtels produktion af hormoner hele tiden falder, fordi at immunforsvaret hele tiden nedbryder, så skal man jo hele tiden ind og justere på sin medicin. Og det er jo frygtelig kompliceret. Man har fundet, at der er 3 elementer, der er afgørende for, at man overhovedet får en autoimmun sygdom. Det første er generne. Og jeg kan sige, at rigtig mange af mine klienter har familiemedlemmer, som også har stofskiftesygdom. Så der er helt sikkert en genetisk prædisposition, som har en afgørende betydning. Men selvom man har de forkerte gener, eller de gener, der kan gøre, at man er disponeret for at få en autoimmun sygdom, så betyder det ikke nødvendigvis, at man får det. Der skal nemlig en trigger til, som tænder det autoimmune response. Det er ligesom om, at man trykker på en kontakt. Bing, så er der tændt. Og når først der er tændt for det autoimmune respons, så kan det aldrig blive slukket igen. Det er super irriterende, men det er sandt. Den sidste ting, der skal være til stede, det er utæthed i tarmvæggen. Og hvis man har en utæt tarm, leaky gut hedder det også, så trænger der ting fra tarmen over i blodet, som ikke skulle trænge over. Og det, der så trænger fra tarmen over i blodet, det opfattes af immunforsvaret som fremmed legemer, og så begynder immunforsvaret at angribe det. Og for eksempel, hvis gluten trænger over i blodet, så ligner gluten skjoldbruskkirtlens væv rent kemisk, så når
immunforsvaret begynder at angribe gluten, fordi at det opfatter det som et fremmedlegeme, der trænger gennem tarmvæggen, så begynder immunforsvaret også i tilfælde af autoimmun sygdom at angribe skjoldbruskkirtlens væv. Gluten er en af, kan man sige, banditterne i det her spil. Det er langt de fleste får det rigtig, rigtig meget bedre, hvis de undgår gluten. Så det her med autoimmunitet, hvad er det så, vi skal gøre for at stoppe nedbrydningen af vores eget væv? Jeg sagde lige før, at når man først har fået tændt for autoimmuniteten, så er den tændt for altid. Den kan ikke slukkes igen. Men det vi kan gøre, det er, at vi kan gøre autoimmunresponser sovende, dormant, som man siger, sådan at man kan sige, det ligger der latent, men det holder op med at hele tiden nedbryde vores eget væv. Og der er 3 trin i den her behandlingsstrategi til at stoppe nedbrydningen af skjoldbruskkirtlen og stofskiftet. Først og fremmest skal man identificere og fjerne den trigger, som udløser det autoimmunrespons. Det er meget forskelligt, hvad det er, men dog er det, for at nævne nogle typiske, så er det kviksølv og gluten og andre, kan man sige, giftstoffer. Det kan være infektioner, det kan være, hvis man har fødevareintolerancer. Det handler også om, at man mindsker og reparerer de utætheder, som man har i tarmen. Fordi når man får lukket hullerne i tarmen, så mindsker man indtrængning af fjender. Og det er de fjender, som får immunforsvaret til at begå mytteri og komme fuldstændig ud af balance. Og for at mindske og reparere de her utætheder i tarmen, så handler det om at skabe balance i tarmfloraen. Dermed så reducerer man inflammation og styrker immunforsvaret. Man skal eliminere stoffer, der øger utætheden. Gluten er en af dem. Og man skal tilføre stoffer, som tætner tarmen. Og så skal man også, som punkt nummer 3, bringe balance i immunforsvaret. Det gør man meget ved at reducere stress, styrke binyrerne. Igen handler det om tarmfloraen og tilføre stoffer, som balancerer immunforsvaret. Og det kan blandt andet være D-vitamin. Min egen historie. Ja, den går langt tilbage. Det er noget mere end 10 år siden, at mit stofskifte begyndte at blive sygt. Jeg ved ikke helt præcis, hvornår det var, men når jeg kigger tilbage på min historie, så de første tegn, jeg fik, det var sikkert, da jeg ikke kunne blive gravid. Og jeg havde rigtig mange aborter. Og der var jeg sidst i 30'erne. Og jeg troede simpelthen, at det var fordi, jeg var ved at være for gammel. Og det har sikkert også været en medvirkende faktor. Men jeg er i dag ret overbevist om, at mine problemer med at blive gravid og mine gentagne aborter havde at gøre med, at jeg allerede på det tidspunkt havde problemer med mit stofskifte. Jeg har været ekstremt træt i lang tid. Jeg troede, specielt årene, hvor vi boede i Australien, at det var varmen, der gjorde mig så træt. Der var det jo tit 6, 7, 38 grader, nogle gange i starten af 40'erne. Jeg har tabt hår, og jeg troede ligesom, at det var stress, det var overgangsalderen måske. Jeg har haft massiv kløe i mine ører. Jeg troede, det var fordi jeg svømmede så meget, men i virkeligheden er kløe i ørerne et udtryk for, at man har mange affaldsstoffer. Min hud var tør, og igen så troede jeg, at der var andre grunde til det end stofskifteproblemer. Jeg havde blevet tandkød, jeg troede, jeg havde fået paradentose. Jeg var i perioder enormt irritabel og depressiv, og jeg troede meget, det var stress. Det var min omgivelses skyld. Det var det ikke, det stammede fra mit stofskifte. Så har jeg haft hedeture. Jeg troede, det var overgangsalderen, men det tror jeg ikke længere. Det kan selvfølgelig også igen have været en medvirkende faktor. Det er sjældent, at tingene er sådan helt clean cut. Og frem for alt, så har jeg haft en utrolig vattet hjerne. Jeg har simpelthen haft så svært ved at tænke klart. Og det blev faktisk mit wake-up call, fordi en dag kørte jeg faktisk imod trafikken i den forkerte vejbane. Heldigvis havde jeg en medpassager, som fik stille og roligt guidet mig tilbage. Men det var faktisk temmelig chokerende for mig. Jeg tænkte, nu den er helt gal.
Og så fordi, at jeg allerede jo på det tidspunkt havde mange stofskiftepatienter i min klinik, så faldt tigeren hos mig selv. Det er ligesom automekanikeren har den dårligst kørende bil, og lige sådan har jeg måske heller ikke selv været god nok til at være opmærksom på mine egne problematikker. Men jeg gik så til lægen og bad om at få testet, om jeg havde antistoffer. Og lægen synes, at det var en lidt mærkelig ting at komme og bede om. Men jeg fik dog målt mine antistoffer, og de var skyhøje. Og der havde jeg så forklaringen på, hvorfor jeg kørte et forkert side af vejen. Der gik faktisk cirka 5 år fra, jeg havde de første tegn på, at mit stofskifte var lavt, altså det her med aborterne, til at jeg var klar over, at der var noget med mit stofskifte. Men der gik yderligere nogle år, før jeg faktisk fandt ud af, at årsagen var autoimmunitet. Så det jeg kan tilføje til min historie, det er, at jeg jo fik mål og havde skyhøjt antistoftal, og dermed har jeg Hashimoto's. Jeg er nu nede på et meget lavt antal kvæg den behandling, jeg giver mig selv. Jeg har også sænket min TSH, og jeg har øget min T3 via de her naturlige metoder. Jeg tager ikke medicin i dag, men jeg tager en del kosttilskud, og jeg har ændret min kost og min livsstil. Og jeg vil sige, at det er en konstant balance. Jeg skal hele tiden arbejde på at holde balance i mit stofskifte, og dermed beholde min gode livskvalitet. Men jeg har svært ved at se, at jeg har et alternativ, fordi jeg kan mærke, at når jeg ligesom holder op med at være bevidst om, hvad jeg skal gøre og kontrollere min stress og så videre, jeg kommer mere ind på det, så falder jeg tilbage, og så får jeg meget, meget hurtigt den her vattede fornemmelse i min hjerne. Det er sådan mit tegn på, at mit stofskifte er på vej, den gale vej, ud af balance. Og man kan virkelig sige, det er jo immunforsvaret, der er på vej det gale sted hen, og det påvirker så stofskiftet. Nå. Den måde, jeg behandler mit stofskifte på, der er mange veje, og det kan måske godt virke overvældende, når jeg sådan fortæller om det her, men man skal tænke på, at man bygger det jo op lige så stille, og man må tage én ting ad gangen, og bare det der med, at man hele tiden kan mærke, at man får det bedre, det er jo det, der er motivationen til, at man får lavet om på nogle ting. Først og fremmest så er min kost mit fundament. Så er jeg meget bevidst om min fordøjelse og holder den hele tiden i topform. Jeg balancerer mit immunforsvar. Jeg reducerer stress i mit liv mest muligt. Det er helt utroligt, så stor en indflydelse stress har. Hvis jeg er stresset, så er der en del ting, jeg ikke kan spise, som jeg godt kan spise, når jeg ikke er stresset. Det er simpelthen, altså, før man ligesom mærker det på egen krop, er det faktisk lidt utroligt. Jeg holder min krop og mine omgivelser mest muligt fri for affaldsstoffer. Jeg tager tilskud af naturmedicin. Og så er der de her metafysiske overvejelser, altså det her med linket mellem krop og sind. Og jeg har gennemgået et forløb hos en psykolog, som har været rigtig givtigt for mig. Og jeg kan kun anbefale andre at gøre det samme. Men lad os tage dem en af gangen. Min kost er mit fundament. Jeg spiser hele uforarbejdet fødevarer, så vidt muligt, helst økologisk. Nu er verden ikke altid helt ideelt, men man kan sige, at mit mål er at udelukke alt forarbejdet og processet. Og det er jo ikke altid tilfældet, men jeg gør det så vidt muligt. Og specielt når jeg er hjemme, så har jeg jo kontrol over situationen, men når jeg er ude, så har jeg ikke. Og der er helt klart en forskel der. Så gør jeg en stor indsats for at holde mit blodsukker stabilt. Det reducerer stress i kroppen, og det styrker immunforsvaret, og det styrker stofskiftet. Og så slukker jeg ildebrand i min krop. Og hvad er så det for noget? Jamen, når man har en stofskiftesygdom, så har man meget inflammation i sin skjoldbruskkirtel især. Og inflammation kan man sammenligne lidt med, at der er brand i den. Og der er nogle fødevarer, der hælder benzin på bålet, det vil sige, det øger branden i min skjoldbruskkirtel og andre steder i min krop. Og så forsøger jeg at undgå de fødevarer selvfølgelig. Og det er sådan noget som sukker,
Og det er også meget, kan man sige, det hvide mel, det er mælk, det er dårlige fedtstoffer osv. Og så spiser jeg overvejende fødevarer, som slukker den her ild, og det er antiinflammatoriske fødevarer, og en enorm, fantastisk antiinflammatorisk fødevare er fede fisk, fiskeolier, men det er grøntsager også. Så det er noget med at prøve at få balanceret sin kost. Så undlader jeg at spise de fødevarer, jeg er intolerant overfor, fordi de øger utætheden af min tarm. Og jeg er intolerant over for gluten, og jeg er intolerant over for cashewnødder og mælkeprodukter. Så det undlader jeg at spise. Og det er individuelt, hvad man er intolerant overfor, og det er sådan noget, jeg altid tester hos mine klienter. Og så spiser jeg fødevarer, der er plejende for stofskiftet, og jeg undlader fødevarer, som bremser stofskiftet. Og fødevarer, der er plejende for stofskiftet, er f.eks. fermenterede fødevarer. Fordi fermenterede fødevarer har de gode bakterier, som er gode for tarmen. Det kan fx være surkål, det kan fx være, så laver jeg yoghurt baseret på kokosmælk med kefir. Sådan noget som suppekok på ben, bone broth, er super fantastisk for stofskiftet, fordi det heler tarmen op, fordi der er så meget kollagen og gelatine i. Jeg undlader fødevarer, som bremser stofskiftet, og det er de såkaldte goitrogene fødevarer, og der er, kan man sige, soja nok den vigtigste. Men man skal også undgå at spise for meget rå kål, men i stedet for skal man tilberede kåltyperne. Jeg holder min fordøjelse i topform. Jeg stimulerer min mavesyre og mine fordøjelsesenzymer, så jeg får fuld udbytte af næringsstofferne i min mad. Jeg tager helt konkret tilskud af mavesyre og fordøjelsesenzymer, fordi at mit lave stofskifte har reduceret min mavesyre så meget, at jeg ikke kan udnytte min føde ordentligt, hvis ikke jeg tager tilskud. Så styrker jeg min lever, blandt andet nu, den hedder Marie Tissel, fordi leveren er så afgørende for at danne det aktive stofskiftehormon. Og så skaber jeg balance i min tarmflora, da det mindsker utæthederne og styrker immunforsvaret. Og det kan være tilskud af probiotika. Så laver jeg balancerer jeg mit immunforsvar. Og ved at skabe balance i min tarmflora og mindske utætheden i tarmvæggen, så skaber jeg, kan man sige, også balance i immunforsvaret. Et sted mellem 70 og 80% af immunforsvaret er relateret til tarmfloraen, så derfor er det super vigtigt, at den er i topform. Så tager jeg tilskud af det her probiotika, det er koncentreret tarmflora, D-vitamin, C-vitamin, zink, fiskeolie, acetylcystein osv. Det er de stoffer, der modulerer immunforsvaret. Så er jeg rigtig ops på at reducere stress i mit liv. Og jeg har virkelig kørt med 180 timer i mange år. Det kan jeg ikke mere, og det har jeg fuldstændig accepteret. Så jeg tilrettelægger mit liv anderledes, end jeg har gjort tidligere. Jeg indbygger pauser osv. Jeg er rigtig fokuseret på, hvad der er vigtigt i mit liv, og prøver at bruge min tid på det, og skære de ting væk, som er en pest. Jeg fjerner og reducerer de ting, der belaster mit immunforsvar, og det kan jo være de fødevarer, jeg er intolerant overfor, men det kan også være tungmetaller osv. Og jeg prøver virkelig at få tilstrækkeligt med søvn, 8 timer, og jeg motionerer i rimelige mængder. Det her med stress, det har jeg sagt mange gange, og det er fordi det er så sindssygt vigtigt. Jeg holder virkelig meget fokus på, hvad der er vigtigt i mit liv, og jeg prioriterer det så godt jeg kan. Jeg prøver at sætte tid af til afslapning, og til virkelig, jeg har sådan en idé om, hvis man hver dag prøver at gøre noget, man har lyst til. På et tidspunkt arbejdede jeg så meget, og havde så meget om ørerne altid, at når jeg ligesom prøvede at tænke på, hvad har du egentlig lyst til, Inger, så vidste jeg det ikke. Fordi der var aldrig plads til at gøre noget, jeg havde lyst til. Og det at gøre noget, man har lyst til, og til at lege, og til at have det sjovt, det er rigtig meget med til
at give livskvalitet, men det styrker også immunforsvaret, og dermed er det vigtigt for vores stofskifte. Så er der søvn og motion, så er der blodsukker. Så det er meget, altså, det er mange af de samme ting, der går igen. Jeg undlader at spise de fødevarer, jeg er intolerant overfor, og jeg tager tilskud af naturmedicin, som er særlig givtig i relation til stress, når jeg har stressende perioder. Det kan fx være magnesium, det kan være den urt, der hedder rosenrod, det kan være ashwagandha. Det kommer helt an på, hvor jeg er og hvad jeg ellers tager. Så er der affaldsstoffer. Ja, kviksølv er en trigger til autoimmun sygdom, og det er en konstant eksponering til kviksølv er med til at holde antistofferne oppe og dermed øge nedbrydningen af skjoldbruskkirtlen. Så jeg har valgt at hive alle mine gamle amalgamplomber ud og få dem erstattet med plast. Men det er vigtigt at få det gjort på en forsvarlig måde, fordi at man kan ved udskiftning af plomber få frigjort så meget kviksølv, at man kan gøre ondt værre. Så det er vigtigt, at det er en tandlæge, som virkelig har styr på, hvordan man får det hele ud, altså ved brug af iltmasker og aktiv kul og så videre. Jeg prøver virkelig at reducere min eksponering til giftstoffer. Jeg undgår for eksempel tungmetaller, jeg lader være med at spise stor fisk, jeg undgår aluminium i f.eks. potter og pander, køber rustfrit stål. Mange deodoranter, jeg har tilsat aluminium, dem vil jeg vælge ikke at bruge. Jeg bruger tandpasta uden fluor, fordi fluor decideret sænker stofskiftet, og jeg prøver at undgå hormonforstyrrende stoffer fra plast og cremer osv. Og det er jo svært, men altså, hvis man køber produkter, som er svanemærket og økologiske og mærket med fra Astma- og Allergiforbundet, så gør man dog en del. Så laver jeg en detox en gang om året, minimum, for at rense min krop for affaldsstoffer. Og så de her huller i tarmen, som jeg har snakket om ret meget, dem er jeg meget ops på at lukke, fordi at det er jo via de huller i tarmen, at der trænger en del affaldsstoffer ind. Og alle os, der har autoimmune sygdomme, vi har haft en utæt tarm i årevis. Så i årevis er der trængt affaldsstoffer fra vores tarm over i vores blod. Så vi er forholdsvis toksiske til at starte med. Og det er ikke noget, man lige ændrer på en dag. Det tager lang tid. Og man skal regne med, at det her med at få stofskiftet tilbage, det er en rejse. Men en rejse, hvor man hele tiden får det bedre. Så motivationen synes jeg er let at finde. Selvom der kan komme nogle huller ind imellem, og man synes, det er lidt sejt. Nå, så er der tilskud af naturmedicin. Urter, aminosyre, vitamin og mineraler. Og jeg har nævnt nogen her. Og det handler jo også, jeg tester jo mine klienter for, hvad er det, de har brug for, hvad er det, de ikke har brug for. Og det er også noget med, at når man først har fået sig selv i balance, så mærk efter. Man lærer at kende de forskellige tilskud og finde ud af, hvad har jeg brug for, hvad har jeg ikke brug for. Man kan have brug for et velafbalanceret multivitamin og mineralpræparat, synes jeg er rigtig godt. Jeg vil altid vælge et uden jod, fordi at jod kan jeg godt lide at styre særskilt, fordi at det kommer lidt an på, om man tester, hvordan man tester for jod, om man har tilpas for lidt eller for meget. Så er der probiotika, den koncentrerede tarmflora, super vigtig, specielt i hvert fald det første halvår, hvor man begynder at behandle sit stofskifte på naturlig vis. Fiskeolie, hørfrøolie har mange funktioner. Det er antiinflammatorisk, det slukker ildebrænde i kroppen. Det modulerer immunforsvaret, sådan at det kommer tilbage på sporet. Det er sådan med autoimmune sygdomme, at der har man en ubalance, hvor der er nogle celler, der hedder TH1 og TH2, og det handler om at få dem bragt tilbage i balance, og det er D-vitamin rigtig godt til. Selen og zink er to vigtige mineraler, og er meget vigtige til for at få omdannet til 4 til C3.
C-vitamin synes jeg, man skal tage ekstra af. Det er rigtig godt til stofskiftet. Det reducerer stress, og det styrker immunforsvaret. B-vitaminer, de er afgørende for stofskiftet i det hele taget, og hvis man er meget stresset, så vil jeg altid vælge at tage ekstra B-vitaminer. Magnesium, også super godt i perioder med stress. Det er jo et godt for vores knogler, for at bringe calcium ind i knoglerne. Det er rigtig godt, hvis man sover dårligt. Tag 400-500 mg magnesium en time før du går i seng, så sover du garanteret bedre. Det er også godt for muskelkramper. Så er der den aminosyre, der hedder tyrosin, som er en af de meget, meget centrale byggesten i stofskiftehormonerne. Jeg bruger det sådan on-off. Jeg oplever meget, at mine klienter har rigtig god gavn af det til at starte med. Jeg synes ikke, at tyrosin er noget, man nødvendigvis skal gå og tage på lang sigt, fordi tyrosin også er en byggesten i stresshormonerne, og det kan være med til at få kroppen til at køre i et for højt gear. Men det er et utroligt kosttilskud til at komme tilbage på sporet. Man skal lige passe på i forhold til vekselvirkning med nogen form for medicin, og så man skal fare med lempe og lige konsultere en professionel i den sammenhæng. Så er der tilskud af jod. Det kan være utrolig vigtigt, men igen, hvis man tager jod uden at mangle det, så kan man faktisk gøre, at man danner flere antistoffer, og dermed kan man øge sin sygdom, hvis man tager for meget jod, og specielt hvis man mangler selen. Super, super vigtigt at vide, hvor man er henne. De metafysiske overvejelser. I mit tilfælde har det konkret udmøntet sig i et forløb hos en psykolog. Fordi krop og sind hænger uløseligt sammen, og følelsesmæssige og mentale mønstre er medvirkende årsag til, at vi kommer ud af balance og bliver syge. Så derfor kan vi gøre os selv raske, eller mere raske ved at ændre på vores tankegang. Og det er der evidens for i dag. Og den skriver, der er problemer med lyden. Det håber jeg ikke, I oplever. Der er Bruce Lipton og Candace Pert. De er de to videnskabsfolk, som har arbejdet rigtig meget for at bevise den her sammenhæng mellem vores tanker og vores krop. Men mit råd er altid, start med kroppen. Fordi når man får balance i kroppen, og får velværet tilbage i kroppen, så får man også overskud til at begynde at tage sig af de ting, der foregår i hovedet. Hvis man går og har det dårligt, og er så træt, man hverken kan høre eller se, så kan man jo ikke begynde at tænke på, hvordan man lige går og tænker om tingene. Så mit hovedbudskab er, du skal behandle dit stofskifteproblem ved roden. Og det er super afgørende vigtigt at finde ud af, hvad er årsagen? Hvad er årsagerne til din stofskiftesygdom og behandle den? Fordi så kan du komme tilbage i balance og blive menneske igen. Gevinsterne ved at behandle stofskifteproblemer ved roden er, at man får det utrolig meget bedre. Der er rigtig, rigtig mange på medicin, som ikke kan få det godt, og der er også mange på medicin, som jo kun får symptombehandling, det er faktisk flertallet, og hvor tingene bare lige så stille går ned ad bakke. Så ved at behandle problemet ved roden, så undgår man også, at ens stofskiftesygdom udvikler sig til andre alvorlige sygdomme. Og noget af det, der personligt skræmmer mig mest, det er de her degenerative hjernesygdomme. Altså demens er meget almindelig, og meget mere almindelig for folk, som har autoimmune sygdomme.
Og hvis man først har en autoimmun sygdom, så kan det meget vel udvikle sig til en anden. Og det er bare for mig super, super vigtigt, at jeg har kontrollen over mit eget helbred, og har lært mig selv så godt at kende, at jeg ved, hvad for nogle håndtag jeg kan skrue på, når tingene begynder at skride. Og hvordan er det så med dig? Og ja, jeg indrømmer meget gerne, at det i starten kan virke rigtig overvældende, alle de her ting. Men jeg har det også sådan lidt, hvad er alternativet? Fordi hvis man har en autoimmun sygdom, medmindre man gør noget for at få styr på sin tarm og sit immunforsvar, så vil det jo bare gå ned ad bakke for hver dag, der går. Og det er jo